Men nok ikke i GTA. Måske en lille smule, hvis jeg lige får lyst til det. T-Rex. Jeg sad med min lille søn her tidligere. Ej, de er fede, dem her. Og så ville han gerne have, at jeg hele tiden kørte ind i folk. Det var lidt sjovt. Bum, sagde han så også af. Bum. Det undrer mig. Okay, så begyndte jeg at køre ind i ting. Det var lidt sjovt. Ej, I bliver så min skærm. Min skærm på. Jeg skulle lige sige, så skiftede jeg så over til dig. Hold kæft, han er altså en frækker. Kan du ikke gøre bare et eller andet ved hans ansigt, så han ikke... Nej. Nej. Det vil næsten godt udlægge ham. Se ham. Jamen, han er så grim. Og så bedste helt, prøv at se hans næse. Prøv at se en gang, og så prøv at se hans næse. Ja, jeg tænkte på, kunne du ikke fikse hans næse, fordi... At den jeg har fikset mig, den, det er det. Jeg har virkelig brugt lang tid på... Det. Jeg har brugt lang tid på at designe hans næse. Save and continue. Hvad gjorde du? Bliver du bare ved med at se sådan ud? Fuck yeah. Du er så grim. Hvad? Så tror jeg ville rende rundt med dig på brystet. Se, så kan jeg rende rundt med Kasper på brystet. Det ligner meget godt. Stripklubben er available. Er det? Hva? Hvad? Jeg fik lige besked om, min stripklub ja. Er available. Jeg skal strip. Eller ja. Jeg vil også have et hus. Luk mig ind! Invite. Fedt. Vi skal eje en garage. Okay, det lyder sådan lidt og dyrt. Ej, hvor ser det fedt ud. Good to see you, boss. Jellegård! Man gemmer bilerne. Ja. Hvordan? Gemmer man bilen? Man kan købe ind i sin garage, men hvordan kan jeg finde dem igen, for eksempel? Det ved jeg ikke. Det kunne være meget fedt. Nej. Hallo, hallo. Rolig, jeg skal med. Men jeg troede, er det ikke Kittys? Nej. Hvilken bil er det så? Det er din. Det er ikke min bil, det her. Jo, ja. Værsgo. That's my car. Ej, det er Pjøses bil. Jeg har muligvis snakket Pjøses bil. Ja, sådan det. Så må du også lige køre den ordentligt. Upsi. Ups. Godt så. Jeg kan godt køre bil. Åh, jeg kan se dig køre. Ja, du ryster rundt, når du krammer ind i noget. Ja, hvis I gerne vil se, hvad hun sidder, når hun kører, så kan I se på mit lille billede her. Du kan se. Du kan kigge her. Det kan jeg ikke, at køre bil. Ja, lige præcis. Tydeligvis. Du stiger også bare ud af forruden og mangler. No! No! No, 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 no! Og kigger på min, kigger på min, kigger på min. Ah! Du kigger også gerne. Oh! Ej, I er svært! Jeg synes lige, I skal have lidt mere p. I er svært, du er fantastisk. Det ender med, at du bare kan betale mig sådan min månedlige løn, så kan jeg bare stream for live. Du er fuldstændig sindssyg. Du er dejlig. Jeg elsker dig. Mange tak, Isvand. Sindssygt støtte. Mange tak. Mange tak for støtten, Isvand. Hold da kæft. Kasper begynder næsten at græde. Nej, grund til, at jeg lige rykker mig lidt væk. Hvad er så dårligt? Det er helt godt. Mange tak, Isvand. Du er fantastisk. Death fuck, Isvand. Tusind tak. Shit, mand. Men jeg kan slet ikke mit hjerte. Det var dyk, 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 dyk. Isvand, han er fantastisk. Hvad har I gang i her? Kom, vi bare ud som to gangster, så. Bonnie og Clyde. Jeg lager røvhul. Det skal han da ikke have lov til, han kan derned. Der var en bil til dig. Nej, jeg tager motorcyklen, den er meget sødere. Jeg tager da motorcyklen, den er mega sej. Det kan jeg ikke, den går ud af stykker. Jamen så hop ind til mig, undskyld. Hvor skal vi tage hen så? Det ved jeg ikke, et eller andet sted, væk fra politiet. Politiet gør os da ikke noget. Fuck mig ikke, jo. Skal du ikke den der? Okay, vi har tre stjerner nu. I'm on fire! Det er også. Sådan da. Udansede bil. Jeg taber så meget. Du har mere styrke end mig. En af skal ud og acceptere på mobilen. Tak for det. Welcome to arm wrestling. Og prøv at se hende. Hvad ved du? Pinning your opponents. Pin your opponents arm by quickie tapping AD. Ej, det er jeg ikke særlig god til nu. Okay. Ej, jeg hader det. Wow.
No! Hold da op. Rematch. Rematch. Space. Ah, det kan jeg ikke, det her. Ah, 1-1. Er det bedst af 3? Nej. Vi kan ikke slutte på en uafgjort. Okay. Der er noget, der siger mig, du går lidt mere op i det, end jeg gør. Kom så, kom så, kom så. Nej, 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 nej. Fuck nu off. Sådan. Cool. Jeg vandt. Der er ikke ret meget, men jeg vandt. Det var meget sjovt. Noget, der siger mig, du går lidt mere op i det her, end jeg gør. Det er bare sådan noget dårligt taber, siger Nana Wickard. Hvad? Jeg er en mega dårlig taber. Jeg vidste ikke det. Jeg er faktisk uhyggelig dårlig taber. Det er det faktisk. Derfor lader jeg også vinde nogle gange. Ja, ikke her. Det kan jeg se på dig. Det var i hvert fald ikke her. Jeg er sulten igen. Jeg vandt. Det var meget sjovt. Og hvis du bliver tabt, så er hun bare bitch over. Det gider kræfter mig. Nej, så er jeg en pige. Det selvfølgelig skal jeg tabe. Det giver kun mening. Tak fordi I kiggede med. Skal vi gøre på mobilen, hvad ikke du sagde? Så godt. Farvel. Hvad vil du sige, farvel? Hej, hej. Jeg vil sige farvel nu. Nå, for jeg troede, vi skulle ind og smide penge ind. Ja, det kan vi også godt, selvom vi har sagt farvel. Nå, nå. Hej, hej. Hej, hej, guys. Så godt.